hvordan endte vi her? Hvorfor bliver nye biler samlet på lange samlebånd? Jo, ser du, for 100 år siden var der en mand med en drøm. I have a dream. Nej, ikke ham der. Ham her. Han ville lave en bil, som alle har råd til. Men dengang byggede man biler på træbukke, og det var de samme mennesker, der byggede hele bilen. Det betød, at arbejderne skulle gøre en masse forskellige ting, og det spildte en masse tid. Tid, som gjorde bilen dyrere, men ikke bedre. Fordi Ford kendte til det japanske udtryk kaizen, vidste han, at det kunne gøres bedre. Først prøvede Ford at specialisere arbejderne, så de kun lavede én ting og gik videre til næste bil. Men de spildte en masse tid på at gå fra station til station. Så fik Ford en åbenbaring. Hvorfor ikke flytte bilen i stedet for arbejderne? Og sådan blev samlebåndet opfundet. Nu blev alle arbejderne specialister, som kun lavede én ting. Det betød, at produktionen tog under 12 timer, og for at kunne endelig sælge en bil, som næsten alle havde råd til. Toyota tog ideen om samlebåndet og videreudviklede den til det vi i dag kender som lean production. Og det er den tankegang, som gør, at en moderne Tesla bliver bygget på timer og ikke dage.